Halløjsa YouTube. Ja, vi har lavet en ny kanal, King Kong Gaming XD, og det her det bliver den første video. Ja, med mig og Andreas. Det her det er min server, og det er nok den vi primært kommer til at spille på. Ja, og så ellers også en masse andre ting, tror vi. Minecraft bliver det nok hovedsageligt. Og så ja. Ja, det er kun ham, der gør det. Nå, men i hvert fald. Ja, det er lige meget, ja. Hvad fanden er det nu, det hedder? Ja. Hvad fanden er det nu, det hedder? Hvis der er nogen, der vil lave en intro til os, så må de rigtig gerne det. Det mangler vi lidt. Hvad fanden var det nu lige, vi skulle sige? Det har jeg helt glemt. Vi kommer til at spille Minecraft, og ikke rigtig så meget, mega meget andet. Minecraft, og Bastian, han kommer måske også med. Lige nu der lægger det lidt, men det er fordi at... Ja. Nå, vi ses YouTube. Det her det var hej.